Første nummer fra vores tredje sendelseplade. Hold the heat and hammer high! Jeg fortæller jer, at vi lige har udgivet en ny CD. Jeg har ikke lige udgivet den. Den kom ud for næsten et år siden. Det hedder Vars Chilja. Og I alle sammen lover mig at købe den, så snart I får en mulighed, hvis I ikke allerede har gjort det. Gør I det? Åh, det var virkelig pænt af jer. Nå, men vi skal spille et par flere numre fra den plade i aften. For at virkelig overtale jer til at købe den. Her en, der hedder, der omhandler den lidt negative side af kvinder. Måske der kan være nogle fugtlige ord nogle gange. Passer det ikke? Bare, men kun nogle gange. Den hedder Mare of My Night! Yeah.
Yeah.